Lige herovre. Ja, jeg tror ikke, han har set os, eller hvad? Det tror jeg heller ikke. Der er en nede. Ja. Der sidder en nede på taget af kirke, af hvad det hedder, af skolen. Der sidder to nede på skolen, ah, på taget. Ja, okay. Kan du ramme? Ja, jeg vil ikke... Kan vi ikke lige tage ham den anden? Jo, det tænker jeg også. Hvis du lige tager ham, så skyder jeg de to dernede. Jo, hvis jeg finder ham. Hvis jeg kan se ham. Han sidder lige over ved træet. Sidder han ved træet? Ja, det tror jeg. Jeg kan høre ham skyde derfra. Ja, det kan jeg også. Jeg løber derhen. Jeg løber derhen. Jeg løber derhen. Se ham. Han er død. Godt. De løber ned på skolen. Vi skal til at mod nord så. De skal væk fra skolen. Ja, det skal de nemlig. Ah shit, jeg ser mig. Ser du nogen? Jeg ser mig. Op på taget. Ja, okay. Er de bag ved den bagerste mur? Dernede. Ja, de er oppe. Åh, for satan. Ja, det kan jeg sgu også se. Nu bliver jeg også skudt. Så 30 sekunder til, vi skal ned til næste cirkel. Vi skal, før den begynder. Jeg tror, jeg kan løbe bagom. Der er en, der løber nu. Okay. Se sådan ud. Ja, hvis du kommer ned med mig, Michael. Det er nu. Ja, jeg skal lige have noget liv. For satan. Hvis du ikke får fuld liv at løbe, så du har 10 sekunder. Ingen tid. Jeg begynder at løbe. De skyder efter mig. Bare ned langs... det kan, du bliver fint løb hernede. What? Nej. Nå, jeg løber så. Jeg var på den anden side af bakken. De er stadig oppe på taget. Men de bliver tvunget ned nu. Ja. Ej, jeg skulle have løbet derom til dig. Fuck! Ja, pis! Nå. Ikke så meget at gå ved. 6 tilbage. Og du har 2 oppe på skolen. Ja, sid der. De skal ud fra skolen nu. Og ja, de skal på hjørnet. Jeg kan ikke se en skid her dog. Kan du gå tæt mod det træ, der er lige mod sydvest? Det træ over til, og på den anden side af vejen. Ej, derovre, der vil jeg fandme ikke løbe over, så løber jeg direkte over vejen. Det er selvmord. Kan du overhovedet se noget der? Nej, men bare de kan se mig, så er det fint. Bare de slår hinanden ihjel, så er jeg så sikkert glad. Right nu. Oh, der er en med en silencer. Ja. De er lige på hjørnet nede af... Ja, skuret dernede. Ja, det er omkring måske. Jeg tror også lidt længere til højre. Mens de sidder og skyder efter en anden en, så tager jeg... Holy shit. Hvad siger du? Tager og bevæger, de har jo fokus på ham den anden. Ja, de tror måske det er dig. Ja. Du har 14 sekunder. Læg dig ned den bus der. Godt. Ja. De ligger i græs. 2, 1. Nu kommer cirklen. Han sidder nede bag stenen. Han er inde i huset. Han kommer ud nu. Læg dig ned, læg dig ned. Ham den anden er også ude. Han er i huset. Yes. På den ene. Den anden over ved træet. Hvor er? Eller han er den sidste, han er den sidste, han er den sidste. Er han det? Ja, hvor er han? Kan du se ham? Nej. Nu kommer cirklen. Jo, der! Over til venstre for træet. Jeg ser ham, jeg ser ham. Jeg skal ind på cirklen. Kan du se ham? Nej. Han sidder bag træet. Venstre side, venstre side. Er han der? Det tror jeg. Hvis du skyder lidt, så flytter han sig. Ja, det er rigtigt. Ja, han er ude på højre side nu. Ja. Der kan du se benene. Der. Ja, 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 ja. Oh my god. Ja, venstre. Ja. Ja! Yes! Woo! Ha! Woo! Fuck, hvor nice. Fedt. Fedt, man. 7 kills. Fuck, hvor nice. Jeg fik kun 1.